stå fast på mig. Med begge ben godt solidt placeret, kigger rundt og fokuserer på min del, hvor jeg måtte gå, hvad jeg så på min færd. Min ubevidste trang, øjne helt blank af stammer tider. Virkelig gør os psykopatisk, intelligente individer, farvel knider. Hvad der handler i, hvad der sker, hvad vi ser. Det er nemlig en til en drar mig, og fucking gang, den går en rykker tilbage. Når jeg er god i behold, jeg står med iskort til kommer.